Sådan her laver du et dropsæt. Et dropsæt er sådan set bare, at vi efter vores almindelige sæt dropper vægten for, at vi kan køre flere gentagelser og flere sæt efter failure. Vi bruger dropsæt, hvis vi gerne vil øge volumen på en given muskelgruppe, eller hvis vi gerne vil spare noget tid i træningscenteret. Det vi normalt gør er, hvis vi laver en lateral raise, er at vi kører vores måske 10-12 gentagelser i første sæt. Når vi rammer tæt på failure inden for den rep range, jamen så vil vi gerne sænke vægten med ca. 25-50%, således at vi kan fortsætte med at lave et sæt mere i cirka samme rep range. Om du laver et drop, to drop, eller hvor mange du laver, er lidt op til dig selv. Det er ikke noget, der bliver brugt så forfærdeligt meget længere, da det ikke har vist sig at være lige så brugbart, som man førhen troede. Men det kan stadigvæk godt være en super sjov måde at træne på, og man kan spare noget tid, hvis man ikke har så meget tid at træne i. Ligesom med my reps, så er det også noget, jeg vil bruge i enkeltledsøvelser, så som biceps, triceps, leg extension, leg curl, lateral raises eller lignende. Noget du bør droppe lige nu er et like og eventuelt en kommentar med, hvorfor du synes, jeg er så... Ej, det bliver for selvfedt. Men altså, drop et like.